Ja, jeg vil nu forklare, opgave 1, hvor jeg skal give en introduktion til differentialregning ved at forklare grundlæggende om differentialkvotienten. Og differentialregning, det handler om at bestemme tangenthældninger, og der er ligesom 5 forskellige kaldenavne for differentialkvotienten. Og det ene, det er differentialkvotient, så der er f mærke x, der er den afledende funktion, der er tangenthældningen, og der er væksthastighed. Og den måde, vi ligesom kan bestemme differentialkvotienten ved at kigge på en graf, det er, hvis vi kigger på grafen her, og vi kigger på punktet 1, så kan vi så ud fra det punkt bestemme, hvad hældningen i det punkt det er. Og det kan vi se, hvis vi nu har funktionen fx er lig med x i anden. Det kan vi så differentiere ved hjælp af nogle regneregler, sådan at det bliver til f mærke x er lig med 2x. Og det vil så sige, at vi kan vende tilbage til grafen, og så kan vi sige, hvis vi så havde punktet 1, så hvis vi havde punktet 1, så kan vi så sætte 1 ind på x's plads, og så ganger vi 2 med 1, og så vil det sige, at hældningen i punktet 1, det er 2, og det vil sige, at differentialkvotienten, det er 2. Og en funktion f er differentiabel, hvis udtrykket for sekanthældningen er for eksempel fx plus h minus fx divideret med h. Og det vil sige, at det har en grænseværdi for h gående mod 0, og det er ligesom derfor, vi minuser med fx igen, for ligesom at få h til at stå alene. Og på den måde kan man definere fx plus h minus fx divideret med h. Og det her, det er så opgave 2, hvor jeg skal bevise differentialkvotienten x i anden. Og for funktionen fx er lig med x i anden er differentialkvotienten f mærke x 2x. Og først så skal vi udregne hældningen APQ for sekanten gennem q-punkterne p x0, x0 i anden og qx x i anden. Og det er det, vi har skrevet op her. Og først så har vi dem her i anden, og dem skal vi gange ud, så dem ganger vi ind i parenteserne. Og så de her, de går så ud med hinanden, så det eneste, vi ender tilbage med, det er så det her. Og i det sidste udtryk, der kan vi lade x gå mod x0, for at finde differentialkvotienten. Og det får vi så her, og ved at plusse dem sammen, så får vi så x i anden. Ja, og vi har så opgave 3, og jeg starter med A'eren. Hele den her opgave, den handler om optimering. Altså det gælder om at finde mindst mulig metalplade i den her opgave. Det vil sige, at til at fremstille 0,4 liter konservedåse, så skal vi finde ud af, hvor meget der skal bruges af det her metalplade. Og jeg vil starte med opgave A. Bestem, hvor mange kvadratcentimeter metalplader, der skal bruges til en dåse med højde x centimeter. Og så starter jeg med at definere funktionen, som I kan se her. Og det gør jeg ved at sætte kolon, så den husker det. Og så vil jeg bagefter sætte 10 ind på x's plads, for at finde ud af, hvor mange kvadratcentimeter metalplader, der skal bruges til en dåse med højde på 10 cm. Så det gør jeg så hernede. Og så har jeg så fået resultatet her. Og det vil så sige, at der skal bruges 0,4 liter, altså hvis dåsen skal være 10 kvadratcentimeter høj, så skal den have det her indhold på 0,4 liter. Og så har vi opgave B. Yes, okay, der skal vi bestemme højden af dåsen, så der skal man skal bruge mindst muligt af den her metaldåse. Og det kan du se her, det gør vi ved hjælp af... Vi starter med at differentiere. Vi starter med at differentiere f af x, som så også giver sig resultatet af det her. Og det solver vi så? Og det solver vi så. Og det er sådan, at dernæst vil jeg så løse ligningen ved at bruge f af x, og det er så altså fx i 0. Og der kan man se her, hvad resultatet så giver. Og det er så det, der er her. Det vil så sige, at resultatet er, vi runder det op, det er, vi tager det til 8 cm. For at det skal, hvad det hedder,
have et indhold på Ja, 0,4 liter i dåsen. Så det vil sige, at dåsen skal have, altså at dåsen, derfor skal højden af dåsen være på de her 8 cm, for at der kan være 0,4 liter i.